bare, så tiltalte det mig ikke. Det er plakaten her og ordet nazi-islamisme, der skaber forundring og forargelse på gaden i København. Der må vel være en mening bag det, tænker jeg. Jeg kan ikke rigtig selv se den. Jeg synes bare, det er virkelig dårlig tone. Det er de konservative, der står bag plakaterne, der er sat op i blandt andet Aarhus og København. Jeg ved ikke, hvad de har tænkt. Det er ikke sådan, man får folk til at integrere sig i hvert fald i samfundet, vil jeg mene. Det er ikke kun på gaden, at budskabet møder kritik. Her på de konservatives Facebook-profil strømmer kritikken ind, og flere i det konservative bagland anklager nu partiet for at gå langt over grænsen. Man kunne godt have tænkt sig noget mere om, fordi den vil genere rigtig mange muslimer her i Danmark. Og det er jo ikke det, der var meningen med kampagnen. Så hvis man taler om, at man går til en grænse, så er vi måske nok som et ansvarligt parti, der vi bevæger os lige over på den forkerte side af grænsen. Jeg frygter, at vi spreder frem for at samle, og det synes jeg ikke, der er behov for i Danmark. Det synes jeg ikke, det danske samfund har behov for. Og jeg er medlem af Konservativ Folkeparti, og det er et folkeparti, og der vil jeg gerne have, at alle, uanset hvad man har af baggrund, kan bakke op omkring. Ifølge Nasser Carter giver kampagnen ellers god mening, for der er store ligheder mellem nazister og islamister, mener han. Og for ligesom at skære ud i pap, hvad det er, vi har med at gøre, så gør vi opmærksom på, at islamisme er stærkt inspireret af 30'ernes fascisme og nazisme. På Christiansborg savner Dansk Folkeparti, at de konservative er klar til mere end blot at sætte plakater op. Jeg mangler at se, at der er noget konkret, nogle oprigtige ønsker om at stramme udlændingepolitikken. Busannoncer, de gør det jo ikke alene. Men jagten på stemmer retfærdiggør ikke tonen, lyder kritikken. Det er vigtigt, der er plads til alle. Og jeg synes, at annoncen, hele kampagnestilen, den ender med at polarisere. Jeg synes, det er en vigtig pointe. Jeg synes, det er en knaldvigtig pointe. Budskabet er vigtigt, men retorikken er for hård og upassende. Det falder fuldstændig igennem. Jeg synes, det er idéforladt. Søren Pape, har vi i Danmark et problem med nazisme? Vi har et problem med nazi-islamisme, med en lille gruppe, og det er jo derfor, vi gør opmærksom på det. Men har vi et problem med nazisme? Med nazisme? Ja, fordi det er jo det, I skriver. Nej, vi skriver, at vi har et problem med nazi-islamisme. Altså den lille gruppe af islamister, som har samme træk, som nazisterne har. Og det er vi nødt til at tage et opgør Men med. Men det er sådan et helt nyt begreb, I så har informeret, eller en ny gruppe, I har etableret her. Hvorfor skal nazisme involveres? Fordi, og det synes jeg, Nasser Carter fortæller rigtig godt, at islamismen i sin yderliggående form, i sin ideologi, minder meget og har mange fælles træk med nazismen. Altså, jøderne skal slås ihjel, men er imod det vestlige demokrati. Det er vi nødt til at dæmme op for, netop for at slå ring om alle de helt almindelige muslimer, vi har her i landet, som skal have lov til at være her i fred. Men hvem tror du, det er, der bliver klogere, mere oplyst, mere vidende af sådan et nyt begreb? Tror du, der er nogen af dem, som er imod radikal islamisme, som har misforstået det her og har brug for et ord som nazisme ind i det her? Jeg tror, det er rigtig vigtigt at gøre opmærksom på det. Der kommer hadprædikanter til Grimhøj måske ind i Aarhus. Det får knap nok en opmærksomhed. Tænk sig, hvis det var to nazister, der kom og holdt tale for en gruppe unge mennesker, så ville vi nok være der alle sammen. Vi sover i det her land, og vi tager det ikke alvorligt, og vi er nødt til at tage alvorligt, at der er en lille gruppe, en meget lille gruppe, der Men er så ekstreme. Du tror, der er nogen, der bliver klogere af, at man bruger nazisme sammen med islam? Det er en måde at fortælle på og gøre opmærksomhed på et forhold, som er alvorligt i det her land. Og så tror jeg på, at det her skaber opmærksomhed. Det kan man jo se. Der så gør folk måske vil høre lidt mere om det og finde ud af, at der er faktisk et problem, vi skal tage meget alvorligt i vores samfund.